Hej sammen og velkommen til den 16. december. Jeg er lige nu ved at nå det punkt, hvor jeg bare føler, at jeg kan ikke mere. Den her opgave, den tager alt liv og glæde og lykke ud af mig. Jeg skal have vejledning, men min vejleder er ikke på skolen, så jeg kan ikke snakke med hende. Jeg spurgte, om jeg kunne snakke med hende i morgen. Det kan jeg ikke, fordi hun er ikke på skolen. Så jeg skriver det spørgsmål, og det var et spørgsmål, som jeg ikke føler, at jeg kan skrive. Jeg prøver lige nu på at skrive videre, men jeg synes bare, at jeg er stuck lige nu. Jeg har skrevet omkring 37.000 tegn. Min diskussion, den er så på 7.339, og den skal op på 12.000. Fordi jeg vil gerne have 5 sider med min diskussion. Lige nu der er mig lidt stuck, fordi jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal diskutere og sådan noget, men det skal jeg nok finde ud af. Så sidder jeg også bare lige og ser nogle musikvideo eller hører det. Det kan også være, at jeg skal have en energidrik lige lidt, så jeg kan holde mig vågen. Så lige nu er klokken 20.07. Vi er simpelthen ikke på fat i Simon. Han skulle have streamet her klokken 19, men der er altså ikke så meget at komme efter. Så vi ved ikke rigtigt, hvad der sker. I dag er min monster, så skal jeg prøve den lilla, så vi vil se, hvordan den smager. Den i går, den røde, den smagte egentlig lidt af slåsajs. Lige nu har jeg også et problem, at jeg ikke rigtig ved, hvad jeg længere skal skrive. Jeg skal til udgangspunkt i en artikel, der er 3 sider. Og jeg prøver at finde ud af andre ting, ligesom supplerer det, ligesom diskuterer det, men jeg synes, det er svært. Jeg vil åbne den her Monster Energy Ultra Violet. Jeg håber, den er violet. Den lugter meget syntetisk. Den smager mærkeligt. Den smager lidt ligesom den hvide. Og så smager den også lidt af Nerds. Så nu er jeg, der har smagt dem. Sådan amerikansk klik. Det smager lidt af det, som hvis man putter det i. Sådan lidt af grape soda. Jeg føler bare slet ikke, at jeg kan komme videre lige nu. Så jeg tænker, at jeg vil holde en pause. Og så måske spille noget Overwatch. Og så kan jeg så se på det igen senere. Det er i hvert fald det, der bliver til i dag. Jeg kan ikke koncentrere mig længere, og jeg bliver simpelthen nødt til at bare gå i seng, og så fortsætte på det i morgen. Jeg fik skrevet cirka 3,2 sider. Jeg kunne bare ikke fokusere overhovedet. Så jeg skrev nogle noter ned til, hvad jeg kan skrive i morgen, og så tager den derfra. Så jeg går egentlig bare i seng nu. Men hvis du har nogle spørgsmål til næste søndag, så kan jeg jo lave det. Så skriv ned i kommentarer, hvis du har nogle spørgsmål, så jeg kan svare på dem i næste søndags vlog. Så jeg tror egentlig bare, jeg går i seng. Jeg glæder mig så meget til at være færdig med SAP. Så meget. Jeg kan ikke beskrive, hvor færdig jeg bare er med den opgave lige nu. Og selvfølgelig ikke sådan færdig, som jeg faktisk har skrevet den, som jeg gider ikke at skrive mere. Jeg føler ikke, jeg er fri siden 6. december. Lidt siden jeg fik den her ting der, så det bare været jeg begynder bare at stænde nu, og så vil jeg lægge mig til at sove. Jeg har også problemer med at sove, fordi jeg kun tænker på den opgave. Men jeg vil i hvert fald prøve. Godnat fra den 16. december, og glæd liv. Jeg har været fuldkommen undercover de sidste dage. Det er den 19. nu. Jeg er færdig med min indledning. Jeg skal til at skrive mit abstract. Så skal jeg ændre min litteraturlyst og så forkorte det hele en smule. Jeg er ved at være til vejs ende. Jeg har lige bestilt en julegave til mig selv, hvor den indeholder et gavekort og så nogle små ting. Så går vi i gang med slutspurten af SAP. Klokken er 7.57. Jeg er knap nok sovet. 2-3. Se mig. Nu skal jeg bare klare det sidste. Så er det nu. Det er officiel aflevering. Tak. Så er den overvejet. Og nu er jeg fri.